Now watch me whip. Watch me nay nay. Now watch. Fuck it. Whip. Watch me nay nay. Fuck, der er mange mænd. Vilas hjælp! Det skulle du selv udenom. Det er dig, der lige pludselig bare randomly... ja, jeg skal nok hjælpe dig. Fuck, der er ret mange. Jeg skubber en af dem. Nej, jeg ramte ikke. Men mindre du ikke kan nå det, fordi jeg er så hurtig med mit bat, ikke? Fuck, der er mange. Bare sådan på lodrække, sådan, lige præcis. Der er et knæklys. Ej, jeg har ikke plads nok til knæklyset. Ej, jeg skal have den. Ej, der. Hvad er det? Jeg elsker, når folk æder ens blod. Vil du have en binocular? Fordi så er den ikke her. Der er måske spawnet en ny medical thing. Things. Tror jeg ikke på. Nej, jeg elsker, når der kommer crawler sådan en fjeset på en. For det kan de jo, når de kravler, ikke? Makes sense. Ja. Første gang jeg har skudt en politimand. Ved du, hvad jeg lige har fundet? Nej. Nå. Shit. Det ved jeg sgu da ikke. Jeg droppede min gun. Du har, det tror jeg altså ikke på. Nej, for helvede. Bær. Nå, der var ikke plads. Nej. Der er ikke nok plads til mine bær. Er der nogle bær? Nej, der er nogle bær. Hvorfor kan jeg... Er der ikke et eller andet, jeg kan tage på, som jeg... Og nails, det kan jeg ikke. Yes! Jeg tog dem før dig. Drabligt. Nej. Den der står der. Se, der. Se, Vilas, der kommer en kok. Ej, hørte du det, jeg sagde kok? Det betyder pik. En stik. En stik. Shit. En stik, Vilas. You got a problem, dude. Jeg slå noget, men fordi jeg får en stik. Nej, en zombie. Du har seriøst et problem. Du må lige passe på. Okay. Ved du, hvad man kan gøre med batteries? Okay. Okay, kommer du? Nej. Okay. Det er gastanken. Nej. Vilas! Nice. Men jeg har en sledgehammer her, og ved du, hvad jeg skal bruge den til? Sledgehammer. Vilas! Nej. Jo. Prøv lige kom her. Kan du se den der blå zombie derovre, ikke? Nej. Kan du se den derovre? Hvad? Jeg ramte den. Hvad med den anden der? Ramte du den? Ja. Fuck, du er egentlig langt gevær. Det er bare sådan, Nej, men prøv at se. Jeg har kun et red dot sight. Det zoomer slet ikke. Er det ikke nice, at jeg bare kunne ramme den? Nej, okay. Nice. Jeg slår på nogle zombier. Got you, bro! Okay, ikke alligevel. Ja, måske ikke rigtigt. Tag lige ham der, Hummer. Jeg har unequippet min... Oh my god. Så tag du de zombier for helvede. Nej, hvor dejligt. Oh my god, William, tag dog de zombier. Kæft, mand. Hej, Vilas. Okay. Vilas. Ja. Hey. Kom, vi tager en tur i en bil. Ikke?
Nej. Sidder bare der. Smiler. Bare sådan. Hvad er zombier kom? Jeg elsker mit liv. Ja. Jeg er rigtig lykkelig lige nu. Faktisk. Nej, jeg har brugt binokula. Man skulle nok have været der. Kør hen til farmen, Vilas. Okay. Jeg ved, at det faktisk kør lige ud. Hey. Okay. Jeg kører lige ud. Det der. Jeg kan godt lide, bilen bare stopper og bare sådan kører lidt baglæns. Hey. Du skal altså opgradere din warrior. Nej. Hvorfor ikke? Er du klar til at se physics? Hvad er der? Hvad? Physics? Nej. Er der physics? Præcis, du skal lige se nogle physics. Hey. Prøv lige at se physics. Nej, jeg kan ikke se det lidt. Ej, physics. Ej, physics. Dejlig physics. Hey. Fuck, går ind i bilen. What the fuck? Jeg er sådan, Hey, hej med dig. Jeg hedder Johan. Og jeg kommer fra Hamel. Der er en zombie bagved dig. Ses. Ej, what the fuck? Min... Vel. Ej, men kom nu, William. Min gun er herovre. Igen. Hvad? Vel, Vilas. Jeg håber, du får et godt liv. Kom nu. Vel, Vilas. Ej, der var en zombie bag.